Ja, men altså, jeg vil nærmest sige, at jeg aldrig har set så mange mennesker i Danmark på en gang. Det var overalt ude i de små flækker, der sad de alle sammen ud på deres bord og vinkede og råbte præsianker alle sammen, ikke? Så jeg gætter på et sted mellem 75.000 og 100.000 for ruten hele vejen op, hvis man tager de her med. Som, når du nu er med som sponsor, så er det jo gode eksponeringsplatform, vi har her. Altså, det må vi jo bare finde nogen, der skal med videre på trøjerne, eller hvad? Det vil jeg sige, altså, hvis man rammer det, som vi ramte i dag, så får man eksponeret sit brand fantastisk. Det må. Og en kommentar til Chris Anker sidste etappe. Ja, det er imponerende. Han sagde faktisk allerede, da de kørte fem mand i udbrud, der sagde han, at han sparede på kræfterne i spurterne, fordi at så, når vi kommer til den første bakke ned i Vejle, så stikker jeg, og så vinder jeg løbet, sagde han. Og det var jo ikke mere end 10 km galt for, at, men han troede 100% på det, så det var ret fedt. Altså, det var, han fik den, ros, han fortjener for sin karriere, fordi selv de små drenge, de stod og råbte ud, kom så, Chris. Kom så, Chris, og det var lidt fedt for ham.